Ja. Den kan du nok huske den kamp, ikke? Jo. Jeg mener, at du var foran lige til denne 5. omgang ovenkøbet, hvis jeg husker ret. At det egentlig var gået mægtig godt. Ja, det er jo, ja. Men så bliver det ligesom for meget. Ja, men... Er det mange rutine på det tidspunkt, tror jeg? Ja, det absolut. Og så... Var det for tidligt at få en VM-kamp? Ja, det kan man godt sige. Det siger man altid bagefter, men det er jo sådan ligesom om... på det tidspunkt der, hvor jeg havde bokset med EM, så var der chance for, at jeg kunne... at Akai satte frivilligt titelforsvar. Nu skal vi følge godt med. Ja. Nu skal vi bare se, hvad der sker. Se, nu ruller kamplederen, og så slog Akai. Ja. Hvad var det for en? Var det et forsøg på at filme sig til et verdensmesterskab? Ja, både og, men jeg kan da godt se, jeg må da være tilfreds, at som det hvem der fik sejren, så det var udmærket. Men på det tidspunkt var der... Der rammer han bare altså med en uppercut. Ja. Ja, nu kan du godt indrømme det, at det var film. Ja, det var... fordi for det første var der ikke med i mig på det tidspunkt, så